Hej, det er Alex. Velkommen til et nyt spil. Jeg har lige fundet det på Steam. Det hedder Ink. Lad os prøve at spille det lidt, så kan vi se, om vi synes, det er noget ved. Jeg spiller det med en controller. En sådan Xbox-controller, der er sat til min computer ved hjælp af et USB-kabel. Ja, jeg kan ikke komme hen til level 2 endnu. Okay, jeg ved, lyden er lidt høj, men der er ikke nogen indstillinger i spillet. Der er heller ikke nogen indstillinger for grafik. Det er... så jeg styrer det ved hjælp af sådan en analog stik, og så A for at hoppe, og det er det eneste, der er. Du kan også bruge keyboardet, som I kan se. Og jeg er den her lille hvide klat hernede, og når jeg hopper, så sprøjter jeg blæk. Ink betyder blæk på engelsk. Så, og så skal jeg gå hen til den her lille ting her. Lad os prøve at se. Okay, så skal vi over her. Og så skal man simpelthen tegne banen, eller finde ud af, hvor banen er ved at sprøjte et blæk alle steder. Hop. Ja, sådan. Wall jump. Man kan hoppe op ad væggene på den her måde. Ved at klikke på væggene. Og hvis jeg går ud af banen sådan her, så dør man. Ja, unlock den achievement med at dø. Det er åbenbart først, at jeg er død. Jeg har lige hentet spillet. Det koster... jeg ved ikke meget, det koster 5 euro eller sådan noget, 30-40 kroner, så... Jeg tror ikke engang, det var så meget. Det var ikke særlig dyrt, så... Jeg tænker, nu giver det lige en chance, så må vi se, om vi kan lide det, om I kan lide det. Så kan vi eventuelt spille lidt mere af det, men jeg tror i dag, så laver vi bare lige en lille kort video om det. Der er heller ikke nogen indstillinger, som jeg sagde, for grafik. Så jeg spiller det lige nu i et lille bitte vindue på skærmen. Man kan også spille det fullscreen. Men det gør ikke rigtig grafikken bedre, fordi det er meget simpel grafik her. Nej. Okay, skal vi op på den her? Okay. Jeg faldt i... Det kan være lidt svært at styre. Okay, så skal vi op til den der. Nej. Lige derop. Jeg synes, min lille gut her, han kan godt forsvinde lidt i alt det her blæk. Kom nu. Okay, vi kan også bare hoppe ud over. Det er fint. Okay. Kom nu op til den der. Sådan. Jeg lige se, hvordan banen er her. Nej. Okay, så vi skal hoppe på væg her. Det hedder wall jump eller væghop, eller man skal sige på dansk. Hvor skal vi hen? Ved ikke. Okay, der er en væg derovre. Godt. Og hop. Ja, sådan der. No. Ikke derned. Okay, hvad skal vi så her? Der er en væg derovre. Så er vel også en væg der tilbage. Yes. Så lad os komme op her. Og gå ind i udgangen. Se, jeg kan godt lide det her med, at du ligesom skal finde ud af, hvor banen er hen ved at sprøjte blæk alle steder. Okay, så skal vi herover, og så er der en kasse deroppe, vi skal op på. Og hvad så? Så skal vi op på den der. Ej, hoppede du ud over. Og selvom du dør, så viser den der stadigvæk... den viser dig, hvor langt det, du har malet, eller hvad man skal sige. Okay. Ja, sådan. Okay. Der er et eller andet dernede. Okay. Lad os se, om vi kan lande på den. Og så er der en... Der er en væg herovre. Lad os hoppe op ad den. Så det hjælper ikke noget at hoppe op eller ned. Det er kun højre og venstre. Og så hop. Det er det eneste knap, du skal bruge. Okay. Okay. Det minder mig sådan lidt om... Jeg minder lidt om Super Meat Boy, sådan noget pixel... hvad hedder det? Platformspil med pixel art. Det er meget simpel grafik, men det er også virkelig flot med det her blæk, synes jeg. Kan vi komme derover? Yes. Okay. Hvad er det her? Okay, en fjende. Se deroppe på toppen. Udgangen, den er låst, eller hvad man skal sige. Den er ikke, i hvert fald ikke, den lyser ikke, ligesom den gjorde før. Jeg ramte den. Og det gør den så nu. Okay, så man skal slå alle monster. Man skal slå monsterne ihjel for at få lov til at komme ud.
tilbage. Nej. Nej. Okay, han er lidt svær at styre til tider, ham her. Incomplete. Fik jeg en achievement. Det var fantastisk. Jeg tror, det her vindue, jeg spiller i, det er sådan noget 300x600. Sådan noget lille bitte vindue. Jeg tror ikke, det vil hjælpe, at jeg spiller det i et større vindue. Sådan. Okay. Nej. Kan du ikke det? Double kill. Okay, han hopper væk fra væggen, hvis jeg ikke styrer ham i en retning. Ej, okay. Okay, ej, hold op. Okay. Kom så. Nej, land oven på ham. Kom nu, Mario. Eller... Så kan jeg ligesom kure ned ad væggen og røre ved den hele vejen ned. Okay, der er en platform ovenover mig deroppe. Okay. Ej, okay, ram ham der. Prøv at se, hvor flot det bliver. Jeg synes virkelig, det ser fedt ud med alle de her farver. Det minder mig også en lille smule om et spil, jeg spillede for længe siden på min kanal, der hedder Thomas Was Alone. Det var også en platformspil, men det... Det var simpelthen meget anderledes, det her. Jeg ved ikke, hvorfor. Bare det er et platformspil, jeg har spillet før, tror jeg. Hov! Nu bevæger skærmen, så. Okay. Nej. Kom tilbage. Okay, der er en væg dernede. Nej. Så hoppede jeg ud af banen. Kan vi få ham her, måske? Sådan. Nej. Du skal ikke falde derned. Så vi kan time det her. Nej, det er ikke det, jeg vil. Sådan. Så skal vi herover. Gør det samme. Ja, sådan. Hov. Der mistede jeg lige min gutlet, så jeg kunne se, hvor han var henne. Nej, jeg hoppede op i toppen. Okay, jeg vidste ikke, at hvis man hopper for højt, at man så også dør. Det ved vi så nu. Okay, vi prøver igen. Nej. Det kan godt være, at jeg ikke lærer min fejl, men så kan jeg altså gøre dem igen. Kom så. Nej! Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at redigere det her, hvis jeg virkelig stinker til det. Hvilket det ser ud til, at jeg gør. Okay, og hop, og hop. Sådan. Så vi kan klare det her den her gang. Sådan. Ja, sådan. Så skal vi bare ud uden at dø. Ja, sådan. Det bliver sikkert nemmere. Det gør det nok ikke, men man kan altid håbe. Ej, jeg hoppede ud. Okay, der er noget hernede, vi skal ned på. Hvad er det der? Er det et hjerte, eller hvad er det? Hvordan får jeg det? Hvorfor går den tilbage til de her nemme baner? Uden monster her, mener jeg. Ej, det må være muligt at få den der. Ja, her den der. Hvad er det sådan der? Ja! Jeg ved ikke, hvad den gjorde. Men jeg fik den. Okay. Sådan. Okay, hvor skal vi så hen? Skal vi herover måske? Jeg kan høre et eller andet, der bevæger sig, tror jeg nok. Der er ikke lagt til at være noget over til højre. Så lad os prøve at gå over til den her side. Og måske skal jeg bare opad. Okay, vi skal op. Hvad så nu? Kan jeg komme op og stå på den der? Nej.
kravle op. Og hvad så nu? Så skal jeg op på den her. Okay, og så op på den der. Sådan. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Som sagt, så er der ikke nogen indstillinger for lyd og sådan, så jeg kan ikke... jeg har prøvet at skrue ned for spillets lyd direkte i Windows i lydindstillingerne. Men jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at virke. Jeg prøver også at tale lidt højere, end jeg normalt gør. Det håber jeg. Nej! Det er rigtigt, man kan hoppe ud af toppen. Okay, hop derop. Yes. Okay. Og så derover, derover og derover. Tag ham. Ja! Okay. Side den side til side. Ej, der var en væg! Okay. Ja, sådan. Så. Jeg tror lige, vi tager et par baner mere, og så kan det godt være, at vi skal stoppe for den her video. Og så må vi se, om det er noget, I synes om. Om vi skal fortsætte, eller om vi bare skal sige, at det var det. Det kan også være, at I har lyst til at spille det selv, så I kan købe det ind på Steam, som sagt. Det er ikke ret dyrt. Fordi det er faktisk temmelig billigt. Okay, så vi skal have dem her op først, ser det ud til. Jeg tror ikke, jeg kan komme op igen, hvis jeg først falder ned. Well, det finder vi ud af nu. Nej. Det er jeg ikke god nok til. Nej! Nej! Kom nu! Koncentrer dig! Okay. Og så herover. Og så land om på ham. Eller hvis... Ej, det går ikke så godt for min hold. Vi prøver ham herover først. Se om det er bedre. Han er sådan lidt, det føles lidt som om du er på is. Jeg ved ikke om det kan ses i videoen, men det her maling du går rundt på, det er temmelig glat. Så du kan ikke lige sådan stoppe eller vende i luften eller sådan noget. Okay. Ej, lad nu være med. Jeg kan klare det. Nej. Okay. Kan vi så komme op til dem der op? Okay, så jeg kan godt komme op igen. Måske. Så mangler vi... Mangler vi kun den der oppe. Kom nu. Nej. Okay. Det er sikkert helt vildt nemt det her. Jeg kan bare lige finde ud af, hvordan det er nemt. Styringen er ikke perfekt, som sagt. Nej, okay, sådan. Og så... Ja! Okay. Vi har den. Land på ham. Nej! Okay. Hop ud. Sådan. Okay. Sidste bane det her. Herovre. Og hvad så? Så skal vi op. Ikke den vej. Hvem er herovre? Der var ikke noget. Okay. Og så er der en væg deroppe. Okay. Der er heldigvis ikke nogen alternativ, fordi det ville være rigtig træls. Nej. Okay. Hvad så? Der er et monster deroppe. Der var kanten af banen. Okay. Kom nu. Nej! Hat. Nej. Okay, hop. Okay, jeg kan hoppe over et hop. Altså, det der kan jeg ikke klare. Der skal jeg dobbelt hop for at komme op. Nej, det er så nemt at komme til at hoppe lidt for langt. Sidelæns, når du kommer op på toppen af kast, så rammer han lige kanten, og så hopper han bare helt vildt højt. Eller han, eller den, eller hvad der er. Det kan være, vi skal... den der... Hvordan får jeg dem der uden at... Ikke sådan... Heller ikke sådan...
Kom nu. På den der. Okay, gå spad. Hop ned igen. Nå. Vi skal nok få den her. Om jeg så... skal falde ned for at klare det. Man kunne sikkert godt... Jeg kunne godt forestille mig, at folk de kunne blive gode og så speedrun det her spil. Ej! Når man sådan bliver rigtig sej til at styre den her lille firkant. Se. Så han, når han stod lander lige på kanten der, så så er han virkelig svær at styre, ham her gutten. Nej! Sådan der. Så hopper han bare voldsomt højt lige pludselig. Nej! Okay. Det må kunne lade sig gøre. Okay. Ja! Nej, nu skal vi ikke falde ned. Okay, der er en med dem her. Ja! Okay! Men jeg tror, jeg stopper her. I må lige sige til jer, om I det er noget, I kan lide, og om det er noget, vi skal spille mere af. Men jeg vil i hvert fald slutte for nu. Tusind tak, fordi I kiggede med. Husk, I kan selv spille det på Steam. Det koster ikke ret meget. Så hvis I synes, det er sjovt, så gå ind og kig på det. Det hedder Ink. Tak, fordi I kiggede med. Så exits. Og så kan vi gå herud. Hov, vi kom til level 20. Okay, det er godt at vide. Så Ink på Steam. Prøv du selv. Vi ses. Hej.